Godmorgen venner, jeg er jeres blomsterdetektiv på jagt efter skønhed. Prøv lige at se her. Tulipanløg sat ned i jord, og så sådan en gren. Meget yndigt. Og så har vi en favorit, en forårsopsætning. Jeg er vidne til et overordentligt besøgerligt fænomen. Der sidder her to normalt meget snaksalige kvinder ved siden af hinanden, og ingen har nu sagt noget i 1 time og 6 minutter. Og det er der naturligvis en overordentlig god forklaring på. Det er fordi, at der er nogen, som er meget koncentreret om at lave Karmaklubbens hjemmeside om. Så koncentreret, at ingen har sagt et kuk i over 1 time. Vi forstår det ikke helt. Hej kære venner, så er det, at man står her i sin entré og tænker, skal jeg ud og lunde? Skal jeg ikke ud og lunde? Og så ringer ens veninde, som man jo har talt med i 2 timer tidligere i dag. Og man har så en ordentlig grinetur. Ordentlig diskretionshensyn og hensyn til privatlivets fred, så kan jeg ikke dele årsagen til grineriet. Jeg kan bare i overskrifter sige, at vi bliver rimelig enige om, at der er mange gode grunde til at være i god form. Der er så meget kærlighed at opleve, og så mange ting, man gerne vil opleve. Så det giver god mening, at ens sprudlende sjæl har en sund og stærk krop at udtrykke sig igennem. Det er sådan noget, som kan motivere mig. Sådan noget med, at man er i god fysisk stand til at kanalisere al sin indre skæg og ballade ud i verden. Så nu vil jeg tage lundetøj på. Og nu skal I se, lige midt i omklædningen til løbetøj, så kiggede jeg op. Og prøv lige at se der. Det er ikke englen, det er orkideen. Den er sprunget ud. Det minder os om, at moder natur. Det der også er, det er, at sidst jeg kiggede op på orkideen, der var den altså i knop. Og jeg tænkte slet ikke over, at den ville springe ud lige om lidt. Og så overraskede den mig og gjorde det. Og nu tænker jeg, at I måske er ligesom mig. Det er altid meget sjovt, at dem man følger, når de sådan viser lidt af deres hjem. Så nu skal I se, hvad jeg har. Der er en dejlig seddel fra min veninde Christine, hende med orkideen. Hun lånte min lejlighed et stykke tid, og har efterladt sådan nogle små søde sedler alle mulige vegne. Så dem finder jeg sådan indimellem. Det er mit ord for 2017. Det er min veninde Sofie Rose. Hun er meget klog, og en af grundene til, at jeg overlevede det der udbrud. Så er der mine bøger, eller der er fra PMP til Powerpoint, og så er der en Mama Gina-bog, som jeg har skrevet forord til, som minder mig om noget, der er vigtigt for mig. Så er der nogle duftpinde bagved, og heroppe der er der også noget dejligt. Det er en Buddha fra min veninde Sofie, som skal minde mig om, at spiritualitet og glæde hænger sammen. Så er der en trylle dum fra Christine. Og så har vi Poppy, som faktisk lige har lagt sig ned her, og hende rejser vi selvfølgelig flugt op igen. Og det er en lille figur, jeg købte, fordi der var en sød mand her for noget tid siden, som sagde, at jeg måske i virkeligheden mindede lidt om hende. Og så tænkte jeg, ja. Kender I det, når der sådan er mennesker, som ser en, uden egentlig at kende en særlig godt? Og det der med, at Poppy med det pink hår og englen med de store vinger, kan fint koexistere i samme menneske. Men nu var det den lunde. Det er simpelthen absurd fucking cold. Pardon my French. Nej, hvor er det koldt. Altså, det er måske heller ikke det allersmarteste tidspunkt på året at beslutte sig for at begynde på at lunde. Men sådan er det. Man skal ikke i gang. Hvis man gerne vil begynde at lunde, så gør man det. Og hvis man ikke gider, så lader man være. Men det, der egentlig har en pointe, som jeg lige tænkte på, det er, at hvis man begynder at lunde, når det er sådan fuldstændig kummefryseragtigt koldt, så må det vel alt andet lige blive nemmere at tage afsted, fordi så er det ikke koldt på samme måde. Jeg ved ikke, om det bare er en historie, jeg fortæller mig selv. Men anyway, jeg synes, det er meget hyggeligt, I følger med derude, og det glæder mig at se, at der er andre, der har taget Lones Lundeklub til sig. Jeg elsker fællesskab, og jeg elsker at vide, at man ikke er alene. Man har det måske ikke præcis som andre, men man har i hvert fald nogle ting til fælles. Og når en tager nogle skridt frem, så kan man ligesom kigge på dem og sige, når de kan, så kan jeg også. Og det synes jeg. Jeg har nu løbet. Jeg tror også, man godt sige, at jeg har løbet egentlig de 25 minutter. Og jeg synes, vi kan sige, at jeg har lundet det meste af tiden og løbet noget af tiden. Og pludselig kom jeg i tanke om noget, eller min krop kom i tanke om, hvordan det var for nogle år tilbage, dengang jeg løb meget. Da jeg begyndte at blive træt både i respirationssystemet og i fysikken, så kunne jeg sådan mærke, at jeg sådan blev trukket, eller jeg lod mig trække sådan her fra brystet. Sådan, husker jeg dengang sagde til mig selv, Lone, lad dig trække. Lad dig trække. Og så der sådan en kraft og en oplevelse af noget, der trak mig frem i brystet, og så fulgte mine ben og min krop efter. Og den følelse kom jeg i kontakt med. Det er dejligt. Jeg kan fornemme, så giver det her lunderi altså virkelig kilde til stor glæde. Ikke mindst fordi der var på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, at jeg aldrig nogensinde ville komme til at løbe igen. Eller lunde igen.
Så brug hashtagget Lones Lundeklub, så klapper jeg af dig. På vej op ad trapperne er der nu en kvinde ved navn Helle Viblad, et eller andet. Helle hedder hun i hvert fald. Og hun skal interviewe mig om intuition. Og jeg er rimelig spændt på, hvorfor hun tror, at jeg har noget at sige om intuition. Men jeg har lige sagt farvel til Helle, som jo simpelthen viste sig at være det venligste, mest entusiastiske menneske. Vi har talt om intuition, om hvordan man bliver mere sig selv. Og så kom samtalen jo naturligvis til at handle om triceps. Og vi snakkede lidt om, hvorfor at Pretty Woman-filmen blev en succes. Og så har vi talt om virkelig mange andre ting, som på en eller anden måde kom til at handle om emnet og intuition. Om hvordan man bliver mere sig selv. Og det vi egentlig konkluderede, det er, at man er aldrig færdigbagt. Altså, der vil altid være nye situationer, nye mennesker, nye muligheder, nye valg. Og det er simpelthen sådan, det er. Det er jo simpelthen en god oplevelse. Jeg elsker at tale om ting, som kan lette tilværelsen for mig selv og for andre. Og det der med at dele sine erfaringer, det synes jeg simpelthen er så værdifuldt. Og det er en glæde. Og ens intuition er et uvurderligt redskab til at navigere på den vej. Og så skal I lige se noget sjovt, som jeg kom i tanke om. Det er, at jeg brugte en gulvklud og en gaffel til at illustrere en pointe. Jeg er elsket. Jeg er støttet. Og der er tid, mennesker og muligheder. Træk vejret og chill, baby, sagde man til sig selv. Onsdags. Se de tidligere dages snakken om forår og moder naturs kraft og tillid. Det bevises så smukt her. Her er påskeliljer godt og grundigt undervejs. Så er det ikke en dejlig tanke, at i både mit og dit liv, der er der simpelthen påskeliljer undervejs. Nogle af dem, de er stadigvæk under jordens overflade, men de er der, og de bryder igennem på et tidspunkt. Og nogle af dem, de står sådan helt tæt i knop, som de her gør. Og så er det simpelthen bare et spørgsmål om tillid og tålmodighed. Så springer påskeliljerne ud, både i mit liv og i dit liv. Og det der jo så altid er den store ting med det der med påskeliljer og liv og livets påskeliljer, det er, at man ikke af bare frustration og utålmodighed giver sig til at grave ned i jorden for at finde løgn. Og tjekke, om der rent faktisk er fut og liv i løgne. Der må man have tillid til, at det er der. Og hvis man lader dem være og lader jordens næring og moder naturs kraft arbejde, så sker der det, der skal ske. Det er ofte sådan, at påskeliljeløg rent faktisk bliver til påskeliljer. Og nogle gange så kan det være, at nede i påskeliljeløgene, der har der også forputtet sig et lille hyacintløg. Så det vil sige, at der kan på en eller anden måde kan holde en høj tanke om, at det, der udfolder sig i tilværelsen for en, er det bedste, uanset om det er nemt eller sværere at se. Så har man noget glæde. Jeg er måske denne lørdag morgens mest overraskede menneske i dronningeriget Danmark. Jeg er simpelthen iført løbetøj og skal ud og lunde mig en tur. Historien er, at jeg i går aftes var sådan virkelig træt, og jeg var ude i nogle korte forhandlinger med mig selv. Og sagde, Lone, det er kun 25 minutter, du skal lunde. Du kunne godt gøre det i går aftes, og så skal du det ikke i morgen. Og jeg kunne bare mærke, mine celler var trætte. Så jeg gik i seng, sov godt, og så vågnede jeg sådan og gassede mig lidt og var glad for at vågne. Det er jo ikke alle, der gør det om morgenen. Desværre, eller ja. Anyway. Og så kom jeg til at tænke på hashtagget Lones Lundeklub, og så kom jeg lige til at tænke på nogle af de billeder, der ligger der. Jeg vil simpelthen gerne bidrage til Lones Lundeklub i dag med god energi og glæde, så der er andre, der kan trække for det. Så nu er jeg på varm-op-delen af min C5K-app, og fuglene synger og lufter. Så kæreste venner, nu har jeg haft mig en fantastisk lundende løbetur. Jeg vil faktisk sige, at jeg var oppe og løbe lidt i dag. Og noget af det, jeg gjorde, det var, at i stedet for at løbe på fortovet, så løb jeg lidt over i en skov, som ligger her tæt på, hvor jeg bor. Jeg tænkte, op. Altså, med kroppen, når man løber. Og jeg synes, det er så sjovt, det der med, at når man løber eller lunder, at det faktisk er sådan en metafor for tilværelsen. Altså, hvordan man får sig selv igennem min erfaring og holdninger. Nogle gange så er der en tunghed, man skal acceptere,
og ligesom sove igennem eller hvile sig igennem. Og så er der simpelthen også en tunghed, hvor man skal sige op og løfte sig over den. Så det er meget dejligt. Tanker om glæden ved at løbe på forskellige underlag. Meget dejligt. Og det jeg også oplevede, det var, at jeg blev simpelthen så tung i måsen. Jeg ved sådan, jeg følte, at jeg faldt bagover. Og så kom jeg i tanke om, at dengang jeg løb meget, så havde jeg noget, jeg sagde til mig selv. Nu er jeg på ud på min lundetur, så hermed er energien og entusiasmen og inspirationen og kærligheden til sig selv og sin krop og sit velvære givet videre til jer, som måtte have brug for det her til i dag. Som I kan se, så har jeg også svedt. Og den der svedighed, og så kom jeg pludselig i tanke om, at jeg er simpelthen sådan en kvinde, jeg kan godt lide sved og kropslighed og... så forstår jeg, hvad jeg mener. Så det var virkelig dejligt. Om en halv times tid, der dukker der 2 dejlige damer op her i mit hjem. Og de kommer, fordi at jeg skal give input til en bog, som hedder Fra 0 til 100, som er et rigtig, rigtig fedt bogprojekt, som handler om at interviewe mennesker på forskellige aldre. Og jeg kender ikke spørgsmålene på forhånd, men jeg kender den ene af forfatterne, som hedder Alexandra. Meget dejlig dame, og jeg glæder mig selvfølgelig til at møde den anden. Og grunden til, at jeg blandt andet gerne vil bidrage til bogen, det er, at jeg synes, at det har en utrolig stor værdi at høre andre menneskers historie. Der er simpelthen noget rigtig rart ved, at, synes jeg, at lytte til andre menneskers erfaringer. Det giver perspektiv på ens eget liv. Og nogle gange så er der nogen, der har gennemgået, som måske svarer til noget, man selv gennemgår. Og så kan man enten tænke, nå gud, det var sgu da smart at gøre på den måde. Eller tænke, okay, det er bare slet ikke mig. Og så kan man ligesom lukke den mulighed ned og gå efter noget andet. Så det glæder jeg mig til at være med i. Så melder sig, det er jo helt store spørgsmål på banen jo. Hvad skal man have på til det billede, der bliver taget? Jeg ved godt, at det er et first world problem, men jeg har ikke nogen at spørge, så nu har jeg spurgt på Instagram, om der er nogen, der vil være venlige at bestemme for mig, om jeg skal have løst hår, eller og om jeg skal have denne her på, eller om jeg skal have en midnatsblå skjortebluse på. Jeg er god til at sætte en retning, men det der med at træffe beslutninger, det er simpelthen ikke mig. Altså, det er det bare ikke. Så nu beder jeg lige. Skal I fortælle noget andet, som jeg synes er meget sjovt. Det er fordi, jeg har lige kigget ned på gulvet. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men der er nogle afsindigt store nullermænd dernede. Og jeg ved, at der sidder nogen af jer derude, som har det på den måde, at når der kommer fremmede mennesker, eller måske bare mennesker i et hjem, så skal man suges rundt og gøre rent. Og nu er jeg simpelthen et levende eksempel på, at det behøver man ikke. Jeg sidder her og drikker te og spiser en romkugle, grounder og samler min energi, sådan at jeg forhåbentlig kan give dem nogle gode svar på de spørgsmål, de stiller. Og så må mine små søde nullermænd simpelthen bare lytte med, fordi jeg bruger ikke krudt på at fjerne dem. Jeg bruger krudtet på at samle mig, så jeg kan bidrage. Hvis du er en af de der mennesker, som tænker, nej, hvis jeg har nullermand i mit hjem, så tror folk også, at jeg er en nullermand. Så kan du simpelthen tænke på mig, og så kan du sige, når nogen hun kan stå ved sine nullermænd, så kan jeg også. Og jeg synes simpelthen bare ikke, der er nogen som helst grund til at bruge krudt på at gøre rent. Når man skal se noget andet i kategorien af ting, man kan glæde sig over. Der er en hel masse krokus, som I kan se, og de er sådan cirkulært placeret rundt om den her træstamme. Og så tænker jeg, der er simpelthen nogle gartnere, der på et eller andet tidspunkt har plantet alle de her. Og de gartnere har formentlig uden at vide det, eller at de er kilde, eller deres handlinger er kilde til utrolig stor glæde blandt de mennesker, der bruger parken her, fordi der er rigtig mange, der elsker lige det her syn. Jeg synes, det er sådan en dejlig søndagstanke at gå og tænke over det der med, at der er så mange måder, hvorpå glæde kan opleves. Og det er ikke altid direkte glæde. Nogle gange så er det sådan indirekte glæde. Ja, det kunne man godt sige. Og det er også dejligt at tænke på det der med, at man også selv kan være kilde til glæde, uden at vide det. Jeg har for eksempel lige blevet tagget i sådan en Lones Lundeklub hashtag af Mette et eller andet sted, som har været ude at løbe i morges. Og så har hun tagget, det vil sige, at Mette hun har allerede bragt mig glæde. For det første så bruger hun Lones Lundeklub til det at tage sig ud. Tage sig sammen til at komme ud og løbe. Hun giver energien til mig, og hun har ovenkøbet lige delt det, så jeg kan sidde herovre, hvor jeg bor og tænke, hvor er det hyggeligt, at vi alle sammen er sammen. Det er, nu må I lige have undskyld, ikke? Men når vi kigger ned her, så er vi enige om, at der er simpelthen så meget dejligt forår i gang. Og vi har jo jeg har snakket om før, det her med, at moder natur og kraften arbejder, også selvom man ikke kan se det. Og lige her, hvor jeg står, der stinker simpelthen så meget af hundelort. Og det kan man jo godt spænde ind over, som er, at der kan godt være noget rigtig godt i gang som forår, selvom det lige nu lugter lidt af hundelort. Så det vil altså sige, at selvom der ikke er fuld velduft og harmoni på alle tangenter, så kan der stadigvæk godt være noget rigtig, rigtig fint i gang i ens tilværelse. Så hundelort udelukker ikke fremskridt.